Hej, i dag vil jeg vise jer mig og mine venners hus i Minecraft. Jeg har sådan et træstenbro, jeg har bygget. Hopper vi lige over. Sådan der. Så har vi vores fiskerhus, hvor der er fiskestang og fisk, og så kan man bare ellers stå herude og fiske løs. Så jeg har bygget sådan en kæmpe mur rundt om husene. Herinde. Starter vi her med springvandet, så kan man smide, der ligger noget, nej der lå ikke noget i. Jeg må ellers bare smide noget i og så ønske. Ja, bare noget fjollet lort. Så vand, uendelig vand. Ja, så har vi en mark, som er høstet, men ikke, der er ikke nogen, der har plantet noget. Så det må jeg lige gøre senere. Så har vi vores lagerhus med random ting, kul og lapis, kul, helt masse ovn, æg, blade, sten, rustninger, ovne og så en hel masse workbenches over det hele. Oversyg-frøderen mad, jern, træ, pickaxe, våben, økse og skovle. Og så uld og mobs drops jord. Det er faktisk det. Går vi lige herover, så har vi har den røde løber her. Og så en hel masse fakler over det hele, sådan zombierne ikke spawner herinde. Så har vi vores dyr herinde. Bare kun kyllinger faktisk. Ja, der er ikke nogen æg, kan jeg se det nu. Så, gå væk. Gå. Ej, slap ned. Nå, det må jeg lige tage senere. Så vores køer. Ja, der er faktisk kun 2. Så er der noget, jeg lavede lige før. Det er bare ren kedsomhed. Lille vandfald noget-agtigt. Ikke særlig sjovt. Så har vi vores udkigstårn. Ja, ups, jeg har lige glemt. Så der skal være hul, eller hele vejen rundt her. Det må jeg lige få gjort senere. Ja, og det samme. Ja, der er så ikke noget herinde. Der er det samme med det andet der. Så er der vores hus. Der er mit værelse. Jeg er lidt af en bog. Nej, det er bibliotekværelse-agtigt. Hvor mine ting er her, og mit seng. Og så det er Jonas Højrigs rum. En masse grimme billeder over det hele. Og lille bog, seng og hans ting. Så har vi portal. Der går vi ned senere. Den glade viking. Ja, det er så en lille bar jeg lavede. Ja, så er der musik. Kan vi lige prøve på de. Det kunne vi så ikke. Videre. Det er UCI Citation, tror jeg, eller noget. Jeg kan ikke huske det. Der er vist ikke noget skilt. Der er dobbeltseng. Det skal siges, hvis du sover i den der, så spawner du op på taget. Det er ikke så fedt. Ja. Og hernede miner vi. Det er faktisk mest af alt det. Ja. Vi kan lige prøve, eller det gør vi lige i en anden video. Tak fordi I så med, og subscribe og smid en kommentar. Så laver jeg gerne nogle flere af de her videoer. Farvel.